forskellige vildarter på blot én dag. Roughshooting arrangeres fra begyndelsen af oktober til den 1. februar og er baseret på grupper af 4 til 8 jægere. Der må generelt skydes til alt småvildt, som jagtlovens restriktioner på enkelte vildarter. Dygtige hunde sørger for, at alt vildt på behørig vis bliver at nedlægge mellem 50 til 60 stykker blandet vildt per dag. Med en flot parade af blandet vildt, som stort set kun er mulig i Skotland.